kendt til kun et sted. De vil have alle medlemslande med. Og sammen er vi stærkere. Vi er medlem, selvom vi er danskere. Wow. Vi er danskere, lad dem vide, vi er på. De kalder det for EU. Parlamentet kan forkaste kommissionen. Og det kan gøres med 2/3. Der er 2 lovgivningsorganer. Det vil lige have valgt befolkningen med. Kan du gøre det som ministerrådet? Parlamentet som det traditionelle vigtigste organ. Ja, vi er forkendt til kun et sted. De vil have alle medlemslande med. Og sammen er vi stærkere. Vi er medlem, selvom vi er danskere. Wow. Vi er danskere, lad dem vide, vi er på. Ikke kan forordne som lov, hvad? Direktiver og ramsehov. EU blander sig i alt. Kan du nå dit mål? De holder topmødet 4 gange. Der skal træffes beslutninger. Så tag en ny flaske med. Wow. Pia, vi bliver simpelthen nødt til at lave noget. Hvad er det her? Hvad handler EU om? Noget med parlamentet, kommissionen og lovgivningsorganer, tror jeg nok. Altså, jeg fatter overhovedet ikke, hvordan det hænger sammen. Altså, jeg vil altså langt hellere bare synge 6 liter med Top Gun. Ja. Jeg er forkendt til det her sted. Ej, Pia. Vi bliver nødt til at gøre noget. Vi bliver nødt til at lave noget. Ja, Lars skal jo være stolt af os. Ja, han skal være fuldstændig overvældet over, hvad vi kan lave. Okay, lad os starte fra bunden af. Hvad handler EU egentlig om? Først og fremmest kan vi lige få styr på, hvorfor EU startede og hvordan. Så det primært efter 2. verdenskrig, hvor mega meget Europa var ødelagt, vil man undgå, at der kom en ny krig mellem de europæiske lande. Man vil sådan skabe et økonomisk samarbejde, for at landene blev afhængige af hinanden, og derfor havde mindre lyst til at gå i krig med hinanden. Man vil også genopbygge økonomien i mange lande efter krigen. Hvordan ser det så? Vi skal helt tilbage til 1951, hvor 6 lande, Belgien, Frankrig, Italien, Luxembourg, Nederlandene og Vesttyskland dannede den europæiske kul- og stålfællesskab. Ideen var, at hvis landene delte kontrol over kul og stål, som er væsentlige ressourcer til våbenproduktion, så havde man ligesom styr på, hvad der blev produceret og sådan noget. Og så var der mindre tilbøjelighed til at gå i krig med hinanden. Så i 1957 så blev de 6 lande, Belgien, Frankrig, Italien, Luxembourg, Nederlandene og Vestjylland, de oprettede så det, der hedder det europæiske økonomiske fællesskab. Det var for at få fri handel mellem landene, og så skabe sådan et fælles marked for ligesom, for bedre økonomi. Og så i 1993, der bliver EU officielt dannet. Det gør det med Maastricht-traktaten, og den udvidede så samarbejdet til os, og det skulle omhandle den fælles valuta. Det har altså euroen, det har vi så godt nok i Danmark. Så har vi også udenrigs- og sikkerhedspolitik, og bare generelt samarbejdet. Og så EU i dag består af 27 medlemslande, der samarbejder om økonomi og handel, miljø og klima, sikkerhedsforsvar, rettigheder for borgere og fælles lov og standarder. Og det er sådan lidt om, hvordan og hvorfor EU blev startet. I EU-systemet er der 3 parter eller organer, som det bliver kaldt, der spiller en vigtig rolle og skal arbejde sammen for at lave love og regler, nemlig Kommissionen, Parlamentet og Ministerrådet. Der er i EU 2 forskellige lovgivningsorganer med 2 principielt forskellige repræsentationsopgaver. Det ene repræsenterer borgerne, nemlig Europaparlamentet, og det andet repræsenterer staterne, nemlig Ministerrådet. Kommissionen er der også, men det er dog ikke et lovgivningsorgan, da det ikke beslutter lovene, men kommer med forslag og idéer til nye love. Det er derfor en udøvende magt. Forbeholdet, som Danmark har, er forsvarsforbeholdet, unionsborgerskabet, rets-
forsvarsforbeholdet og euroforbeholdet. Forsvarsforbeholdet handler om forsvaret inden for det militære område og planlægning af fælles forsvarspolitik. Det kunne Danmark ikke være en del af, fordi at de har fået forsvarsforbeholdet. I dag er forbeholdet dog afskaffet. Unionsborgerskabet betyder, at man har et dansk statsborgerskab, men man har nogle ekstra rettigheder, fordi man også er EU-borger. For eksempel, at man kan bo eller studere i andre EU-lande. Retsforbeholdet. Danmark står uden for dele af ret, politi og udlændingspolitikken. Der var en afstemning, fordi man gerne ville bevare kontrollen over de områder selv i Danmark. Så det er ikke en selvfølge, at Danmark deltager inden for det her område. Euroforbeholdet betyder, at Danmark har valgt ikke at have euroen som valuta, men derimod valgte at beholde den danske krone, og det var der en folkeafstemning om. Og der sagde flertallet nej til euroen. Dermed så har vi så en selvstændig pengepolitik. EU's befolkning er på 445 millioner mennesker, hvilket gør det til verdens største økonomiske enhed. EU har 27 medlemslande, efter at Storbritannien udtrådte i 2020. Derudover bliver Europaparlamentet valgt direkte af borgerne hvert 5. år. Og EU er verdens største eksportør af varer og tjenester.